Nå. Vi er i gang. Hey YouTube, og velkommen til endnu en ny YouTube-video på min YouTube-channel. Hvis I er nye, så gå gerne ned og tryk på subscribe og like, hvis I kan lide den. Jeg ved ikke, hvad overskriften er, fordi der er kommet nogle forskellige ting. Fordi den er lidt tricky. I dag skal det på en måde handle om den maskine, jeg har her. Det er en Lima MZ 1403'er. Men på en måde ikke hvilken som helst 03'er. Fordi det er nemlig en AC-model. Tada! Og det gode er ved den, den er rød og blå. Og det har min anden Lima 1400'er ikke. Og den har ingen snitblå, og det synes jeg, det er sundt. Og hvis man tænker længere tilbage, så har jeg herover en anden Amstrad 1402. Hvis I kan huske, at 1401'erens underdel, den sidder på 1402'eren nu. Den underdel, der sidder på 1401'eren, skal over på 1403'eren. Så 03'erens underdel skal over på 1401'eren, og 1401'erens underdel, som man tilhører 1402'eren, skal over på 1402. Så 1402'eren kom ud af kæken. Og derefter, så... Jeg skal beholde 1403'eren. Eller sælge den som rest, eller sådan noget. Hvis andre folk godt vil have den, så kan det være skønt, fordi jeg tror i hvert fald ikke, at jeg kommer mere ud at købe med den underdel her. Altså den gamle 400 liters underdel. Så det er det, jeg lige skal sidde og arbejde lidt med i dag. Vi skal også lige have nogle morgen, fordi der er blevet en del tidspres, eller presset på prongen. Jeg skal lige bruge min sofa, lige hvor man kan lave togen på den, der står der. Nemlig sådan bedre her. Den jeg bruger til at skifte overdel på, så jeg sætter lige kameraet længere ned. Nu skal jeg bare stå i gang, og jeg mener forsigtigt på taget overdelen af 1403'eren og sammen på 1400'eren og så bytte overdel, altså 1402'eren sådan kommer tilbage på 1402'eren og 1403'eren sådan lidt kommer over på 1400'eren. Måske det lige når jeg er i bund, men jeg synes det vil se rimelig flot ud med de her sneskov på, så det begynder jeg stille og roligt at se om jeg kan arbejde med frem til. Jeg ved, det kan lade sig gøre. Sådan der. Og her er der også allerede en vægtklods. Og sådan en har jeg jo på en måde et eller andet sted vant til. Lige her. Måske lidt tungere. Den har jeg lige her. Nu skal jeg passe på den her to her. Nu skal lige se, om det er muligt at skifte adresse på den her måske også. Ellers skal han på værkstedet købe den brugt igen. Ja, det ser sådan, at jeg godt kan gøre det måske. Kan jeg gøre det. Jeg tror, jeg må lave en værste op. Men bare for at skifte overdel, så er jeg godt tilfreds. Så 1403'eren. Og der. Så kan I se forskel på 1400'eren og 1403'eren. Ja, lidt i farven, kan man ikke gøre det? Jo. Så nu tager jeg for tæt de overdelen af 1400'eren. Nej, volume det er ikke. Sådan der. Og her har jeg allerede smart putt andre vægtklodse i 1402'ens underdel her. Hælder vi lige ud. Sådan nogle bitte små vægtklodse. Så det skal jeg selvfølgelig med tilbage igen. Sådan der. Sådan der. Så skal vi have flyttet det her derovre. Og have gjort koblen fra her. Og have tæt fra dem også. Imens så putter jeg lige forsigtigt overdelen
14 er leder på 8-del. 14.03. Og det er støv her, kan vi lige ikke så godt ind i en motor. Nu står vi så begyndt at vaske op. Så nu tager jeg 14 literens overdel, eller underdel over. Og ser, om den stadig ikke virker. Det gør den, ja. Det sidder lidt roligt med det her. Der er simpelthen forskel. Det her, den har en enslastig hoved. Nu skal jeg levere. Den her har det ikke, så vidt jeg kan se. Jeg har ikke helt fordømt på det. Og jeg skal altså ikke begynde at pille i det her limplastik, der er varmet med en varmepistol. Det skal jeg ikke kigge på. Men så længe jeg kan få 14-lederens overdel på 14-lederen, så vil jeg være ganske tilfreds. Yes, det kan jeg se hernede igen. Ja, det undrer mig sgu ikke. De der mellem der, den er længere, de bredere, altså lidt længere på 400 liter end 400. Så jeg kan ikke få 400 liter på i dag. Nå, så den sender jeg måske snart på værkstedet alligevel igen. Eller den skal på værkstedet for at få en anden dekor i. Så nu tager jeg 14.03'eren, whoopsie. Sådan der. Og så er det så den her underdel på 14.03'eren. Sikkert det efter igen. Her er de lige lange. Her kan man næsten ikke have til forskel på hånden. Kan man det? 14.02'eren er lidt mere rødere. Den kommer så over på sin gamle underdel igen. Skal lige have lagt noget vægt ned i maskinrummet. Sådan der. Sådan der. Så det er den lige over. Og så skal vi lige. Ja, det er fint nu. Sådan der. Så ser vi på den her på. Op. Der. Sådan der. Og gør vi sådan her. Sådan der. Der var nummer noget over her, kunne vi se. Ja, jeg se. Det var en buffer. Jeg tænker sådan set, at den ikke skal bruges. Det kan jeg ikke bruge som reservedel. Ej, en dåse eller sådan. Det var et stykke der. Så den der. 14.01'erens gamle underdel sidder nu på 14.03'eren. Og underdelen fra den gamle 02 sidder på den egen. Og underdelen fra 14.03'eren sidder på 14.01'eren. Den her. Den er lige til at sælge. Skal vi se, det her det er 14.03'eren, så den er nødt til at komme i den her kasse her igen. Der. Nej, der lømmer bare lækker. Mange flere. Hvorfor? Brug den på reserve. Kan man lige bruge nogle ære som reserve? Slæbesko måske? Ja, nej. Lægger den forsigtigt ned i kassen igen. Hallo. Sådan der. Der var lidt jul, men det finder jeg lige lidt. Men det er bare lidt for den her video. Vi har blivet overfordelt på cirka 2-3 MC'er. Den ene MC'er, der kom ikke ud at køre. At vi har fået 402'eren ud at køre igen. Men det var den gang. Husk at like og subscribe. Husk at komme med en gang. Og så skal vi huske at fløjte afgang. Så vil vi lige smide.